I forbindelse med kvalitetssikring af vores proces omkring tog, ankomst og afgang, der havde vi en meget manuel proces, som foregik med pen og papir, hvornår de forskellige signaler blev givet, hvornår dørene lukkede og hvornår toget det begynder at trille. Nu foregår det via den power-app, vi har lavet i samarbejde med Innofactor, hvor at dem, som angiver de her togafgange, som skal kvalitetssikres, de indtaster dem på en SharePoint-liste, og herfra, når de bliver gjort synlige for medarbejderne, så kommer de ud på den her power-app, hvor man så kan se, afhængig af den station, man står på, hvad for nogle tog, man skal observere, hvornår de kommer ind, og hvad deres endelige destination er. De observationer, der skal laves, de er synlige på power-appen ude for den bruger, der står ude på stationen, der så kan se, hvilke observationer de skal lave. Og det fungerer både i en browser, hvis de havde en computer med, men det fungerer også på telefoner, både på Android og iOS. Og man behøver ikke have nogen tekniske kundskaber for at kunne finde ud af at downloade den her app og se observationerne. Og det eneste, de så skal gøre ude på stationerne, det er at trykke på en tidsstempling, når de forskellige ting foregår. Vi har allerede haft de første observationer via den her nye app, og det blev taget rigtig, rigtig godt imod. De var meget tilfredse med det, og det er meget lettere for dem at have med at gøre. Og faktisk er det sådan, at de begynder at sende nogle andre personer ud og lave observationerne, nogle studenter medhjælper, fordi at man ikke behøver at have kendskab til togtrafik for at lave de her observationer på den her nye logiske måde. Løsningen den er lavet med en power-app, hvor man kan indtaste data i. De data de ryger så over i en SharePoint-liste. Og på den her SharePoint-liste, der kører nogle flows. Næste step, det er, at der bliver koblet Power BI på, så vi kan visualisere de data, der kommer ind. Det er meget simpelt at arbejde i Power Apps. Man behøver ikke være systemudvikler for at udvikle en app. Det er meget logisk og lige til, og det er hurtigt at deploye, og det kommer nemt ud til brugerne. Det er bare at dele appen med dem, der skal benytte appen, så har de adgang til det.